Mit navn er Louise Roholte, og jeg er forfatter på de to første bøger i Two Stories-serien, som er et samarbejde mellem Gads Forlag og Ungdommens Røde Kors. De to første bøger ser sådan her ud, Mille og Kasper. Mille er uden for pigegruppen i sin klasse og finder i stedet et fællesskab med nogle drenge, som er lidt ældre. Som 13-årig ryger hun sin første cigaret, og derefter går det ret hurtigt videre til stoffer og druk og fester, og hun stikker af hjemmefra og væk om natten. De voksne omkring Kasper drikker for meget. Kasper er bagud med sine ting i skolen, og hans forældre bliver sammen med en socialrådgiver enige om, at det er bedst, at han kommer på en slags børnehjem. Og det er han så resten af sin barndom og hele sin ungdom. Mille og Kasper er ikke deres rigtige navn, men det er deres rigtige historier. Og jeg har fået lov til at skrive dem ned, og jeg synes, det er blevet nogle rigtig gode bøger, nogle gode fortællinger om, hvordan ungdomslivet også kan være.